Det er den 4. juni, klokken er 20, og jeg hedder Bente Marie Longling. Tivoli har netop offentliggjort deres seneste regnskab. Omsætningen hos Tivoli rundede godt 700 millioner kroner, hvilket er et pænt fremskridt for det foregående regnskab i år 2011. Tivolis regnskab har de seneste år lagt meget stabilt, i det tallene ikke har ændret sig betydeligt. Københavns Tivoli er en internationalt kendt forlystelsespark, der er beliggende i centrum af København, tæt ved Hovedbanegården Strøget. I højsæsonen beskæftiger parken over 1.500 medarbejdere, svarende til 782 fuldtidsstillinger. Tivolis strategi er at betale gæsterne ved hjælp af deres mange forskellige temaer og underholdningshjørner i parken. Vi vil nu stille over til vores reporter Rasmus Holm, som med sig har Tivolis administrerende direktør Lars Lipst. Lars Lipst, ud fra jeres regnskab de seneste år ligger I meget stabilt. I har siden år 2007 haft en stigende omsætning. Hvad skyldes det? Vi har formået at udvikle os år efter år og lave nye tiltag i hver periode, hvilket har været med til at tiltrække vores gæster i langt højere grad. Ser vi for eksempel på Halloween-temaet, vi har haft kørende, jamen der har vi tildækket parken med over 300.000 græskar. Det er med til at tiltrække vores gæster til parken, da vi blot ønsker at prøve, ønsker at prøve forlystelserne. Men ligeledes så ønsker vi simpelthen at se vores store udsmykning af parken. Vores mission den er simpelthen at betale den enkelte gæst, og det synes jeg bestemt, vi har formået at gøre igennem hele de sidste 5 år. Hvordan går det med jeres drift? Jamen, vores primære drift, de har det seneste år været i skarp fremgang. Vi har så i 2009 en stor nedgang, da krisen ramte os. Forbrugerne, de passede meget godt på deres penge, og ønskede ikke længere at bruge deres penge på fornøjelser i forlystelsesparker. Det kunne også ses på vores afkastningsgrad, som faldt med markant 2 procentpoint. I forhold til det, hvor det ligger i dag, med en afkastningsgrad på 3,30%. Et fald i afkastningsgrad skyldes primært en stigning i vores omkostninger, hvilket også kan ses på vores overskudsgrad. Hvordan går det med jeres likviditetsgrad kontra de seneste 5 år? Vores likviditetsgrad er steget markant de seneste år. Det skyldes primært vores stigende nettoomsætning, som gør, at vi er blevet bedre til at betale vores kortfristede gældsforpligtelser. Ser vi på 2007-8, der havde vi en omsætning på lige knap 600 millioner. Hvor vi i 2011-12, der har vi haft en nettoomsætning på over 100 millioner mere. Det er med til, at vi hurtigt får betalt tilbage på vores gæld kontra de seneste 5 år. Hvordan forventer du, at jeres 100 års jubilæum vil påvirke jeres rentabilitet? Det er klart, at vi har en forventning om, at besøgstallet vil stige, da vi selvfølgelig vil gøre noget særligt for vores gæster det år. Vi forventer en forbedret rentabilitet, i og med at vores nettoomsætning forventes at stige. Vores plan det er simpelthen at gøre noget helt særligt for vores besøgende det år, og samtidig skabe en god atmosfære og fejre, at Tivoli nu er 100 år. Mange tak. Tilbage til studiet. Og dermed ikke mere om Tivoli-regnskabet for nu.